Hej Morten. Det er fjerde gang, jeg prøver at lave den her video. Godt nok. Så hvad kigger du på? Kigger på en ting. Den her ting. Den har et item script på sig. Jeg kan ikke vise dig det på grund af den måde, jeg optager det her på. Men item scriptet indeholder bare en prefab for tingen selv. Og så indeholder den en profil. Profilen kan du så variere for forskellige prefabs. Så du kan have den her first thing to exist mange gange. Det er et scriptable object, den gemmes. Det vil sige, den er, så det er data. Den har en string, descriptive navn, id. Du kan selv sætte, der er ikke nogen sikkerhed der. Prefab ting igen. De to behøver ikke stemme overens. Du kan have, ja. Kan man beskrive tingen som en string? Kan man sige, at den unik kan der findes med en player pickup, yes, no. Det er, jeg har skrevet nogle ting, men ikke det hele. Godt nok. Så hvad sker der, hvis man hvis man har en ting, og så man prøver at trykke på den? Så, nej, lad os lige. Bip. Max inventory. Hov, der er tre ting i forvejen. Lad os lige tømme. Boom. Yep. Tømme det inventory. No. Nå, det er wonky. Jeg kan kun tømme plads nummer 2. Altså, jeg har lavet inventoryet til at virke sammen med en GUI. Det skulle den gøre rigtig nemt, men det gør noget ved, jeg har sat det op på en måde, hvor det ikke er en liste. Hver entry i inventoryet er et specifikt slot. Så fordi jeg lige nu har inventoryet sat til persistent, så kan jeg ikke tage dem ud igen. Men jeg kan fylde dem i. Boom. Og hvis inventoryet så ikke var persistent, så kunne jeg trykke P for at purge. Det er bare dumt, at man ikke kan det. Man skulle kunne purge det alligevel. Anyhow. Der er et inventory med ting. Der er et inventory. Der er en ting. Den ting, den er inde i det inventory 6 gange nu. Alright. Første ting. Anden ting, jeg skal vise dig, er, jeg har lavet et level setup system. Boom. Eller et, ja. Der. Så skal køre det. Så kan du se, de er her. Den her ting, den er lige pludselig der, og så er den her ting, lad os se den er der, og den er her, sådan der, ja, det gør, og sådan der. Fedt, nu er alle de ting der, hvor de er, så trykker jeg update for at gemme terrænet. Boom. Nu siger konsolen, den siger environment position save to file. Den fil, der taler om, er plane profile 3. Det er object population profile. Den er i scenen. Det er den, der loader de andre objekter. Og det gør den ved den her profilfil, som jeg viser dig nu. Object population template 1. Den har 4 pladser med 4 unikke prefabs. Så når jeg exiter runtime, så er det ikke ligesom med andre ændringer, at de bliver glemt. De bliver husket, når vi opdaterer. Bum. Så står de altså fint ud der. Godt nok. Den tredje ting er, at man kan også bake nap med surface, så du kan ændre banen undervejs, og så bake overfladerne igen. Så har jeg lavet et fork of war system. Du kan lige se den udgave, hvor hver felt fungerer autonomt. Er det den? Det var ikke den, jeg ville vise dig. Yes. Godt nok. Her har du et område.
et område. Det her område, det er et objekt med et mesh og en collider, eller der er ikke nogen collider. Der er ikke noget, der fungerer via colliders, det fungerer via bounds. Nej, undskyld. Jo, det fungerer via colliders, den har man ikke brug for en selv. Ja. Den tager to materialer, revealed og ikke revealed, så tager den en type to reveal, det fungerer ikke på bestemte... Ja, det fungerer på en klassetype. Den kan man registrere undervejs, eller man kan registrere den i manageren, hvis man bruger sådan en, men det her det er den autonome udgave. Områdekoefficienten 2 er 100%, fordi der er tale om diameter, så det er 2 gange diameter. Hvis man sætter den længere ned, så reagerer den på større afstand. Time between sweeps 0,64 sekund, fordi at det går stærkt. Hvis man har store områder og enheder, der vil være så langsomt, så kan man sætte den hastighed meget ned. Så kan man tjekke af, om man bruger manager eller man ikke gør, og om area sweeps kører continuously. Det skal de i det her tilfælde, fordi manageren er slet ikke slået til. Den her kugle, der kører hernede, boom, den er bare et tomt game-objekt, eller den er bare en kugle med et mesh og et circle movement script. Og vigtigst af det hele, et type to reveal, fordi den type to reveal er den alle de her fog of war areas står og leder efter. Det kan du indstille individuelt eller via manageren igen. Hvad sker der, hvis man kører den? Så du kan se, at der går nogle gange lidt tid, før de kigger ind, og det er fordi den pauser mellem where sweep. Så vil du også lægge mærke til, at de forbliver afdækket et stykke tid efter den har været der, og det er fordi der er noget refog time. Ja, det er det. Hvis du bruger en manager, så kan det se for eksempel sådan her ud, hvis man går amok et stykke tid og ikke kan finde ud af at bruge sin dag på noget andet. Så der er, jeg mener, det er 4.000 blokke i det her, 4.092. De bliver managed af, hvad er 4.092 divideret med 36. Men for hver 36 af dem, der er der en manager. De managers står bare og klikker og ser, de står og gør en masse ting. Det synes jeg selv, du skal se på, men nu vil jeg bare lige lade den her køre i et par minutter. Nej, pjat. Men jeg laver en separat video, hvor det står at køre, fordi det er faktisk et ur. Den kugle der, den kører med en omgang i minuttet. De her, de kører to omgange i minuttet. Den bundne delen, den kører... en runde hver 6. sekund. Den her, der kører i yderkanten af urskiven, så at sige. Så nice ud. Er 15 sekunder om en runde. Nå, ja, jeg har siddet og stenet med mig selv, og jeg er måske nok lettere stenet at høre på, men jeg har, det her, det er fog of war-systemet, det kører helt gnidningsfrit med mange tusind instanser. Meningen er nok, at vi laver noget større områder og meget færre fog-områder, og også laver noget, rent faktisk laver noget grafik til fog'en. But the point is there. Very much, very much.